Bjarne han bor med sin far og sin mor ude ved havet. Vinden den flår i hans tøj og hans hår ude ved havet. Han ser når skibene sejler afsted ude ved havet, ude ved havet. Bjarne han leger og drømmer han er med ude ved havet. Men når han siger, han har været i Kina og mødt en prinsesse, der hed Yin Yang, siger Moster Tut og hans små kusiner. Det er løgn, Bjarne. Det er løgn. Bjarne er så fuld af løgn. Jeg hedder Niels Hausgaard, og jeg sidder heroppe i Rubjerg Gamle Fyr. Og måske kan I huske, at jeg sidste gang snakkede om folk, der er fantastisk gode til at drømme og fantasere og længes. Simpelthen fordi de er født og opvokset ude af havet og har haft så god lejlighed til hele tiden at kigge ud mod horisonten. Det har jeg en teori om, at man bliver god til at drømme af. Bjarne, som jeg lige sang om nu, han har på den måde, for han er opvokset herude ved havet, og han drømmer og fantaserer på fuld tryk og har meget glæde af i øvrigt. Der er bare det, at han kan ikke altid lade være med at fortælle sine kammerater om det, han har drømt, som om det er noget, han har oplevet. Og så er de siger til ham, at han er fuld af løgn. Det ærger ham lidt. Og så kan han ikke lade være med at tænke på sin far. For Bjarnes far, han har sådan noget med, at han siger, hvis han er sammen med, hvis de har gæster derhjemme for eksempel, så på et eller andet tidspunkt, så siger Bjarnes far altid, jeg kan huske en gang i mine unge dage, mens jeg sejlede på langfart, eller i mine unge dage, der sejlede jeg på langfart, og der kan jeg huske. Og så kommer der en historie, som Bjarne helt sikkert kender, fordi Bjarnes far kører med 5-6 historier, ikke mere. Og det er de samme hver gang. Og Bjarne har hørt dem mange gange, men det undrer ham, at de er ikke helt ens hver gang. En gang imellem, så kan det for eksempel være, så kan det handle om Bjarnes far og en mere, der flygter igennem junglen et eller andet sted, og er lige ved at blive fanget af en flok hovedjæger. Men så når de lige i sidste øjeblik ombord i deres skib og bliver reddet på den måde. Og samtidig, hvis det er nogle andre, Bjarnes far fortæller til, så kan Bjarne høre, det er nøjagtigt den samme historie, men så er den bare flyttet, og så foregår det i en havn, hvor det er en toller, der er efter dem, fordi de har for mange cigaretter i lommerne eller et eller andet. Og der, hvis Bjarne skal vælge, så kan han bedst lide den med hovedjægeren. Men så kan han ikke forstå, at der er aldrig nogen, der siger til Bjarnes far, at det er løgn. Men hvis Bjarne selv fortæller hen i skolen, eller fortæller til sine kammerater, at hans far engang har været lige ved at blive slået ihjel af en flok hovedjæger i junglen, så kigger de bare på ham og siger, at han er fuld af løgn. Men som sagt, han er god til at drømme, og han er god til at fantasere, og det har han brug for, fordi når han går i skole, så kan man ikke komme bort fra, at Bjarne faktisk keder sig ret meget i timerne. Det er midt i april måned, og det er den allerførste rigtige solskinsdag i år. Sneen, der har dækket alting, er som ved et trylleslag forsvundet. Skønt det ikke kan kaldes forår endnu, så synger fuglene i vildens sky. De kan simpelthen ikke lade være. En dag som den her, der burde alle skoler lukke af glæde over, at solen er kommet tilbage, og den kolde mørktid endelig er forbi. Bjarne sidder sammen med sine kammerater indendør, og deres stakkels lærer kæmper en hård kamp for at lære dem at gange. Det er ikke nemt at koncentrere sig om ganglingens svære kunst, når verden er så lys og spændende lige uden for vinduerne. Det forekommer Bjarne på en eller anden måde fuldstændig ligegyldigt, om 4x4 bliver 16 eller ej. Det kunne på en måde være dejligt, hvis det bare for én gangs skyld blev 25. 16. Det er 16, ja. Hvordan kunne man hurtigt... Men det er det fortvivlede ved, at 4x4 altid, uanset hvad man gør, bliver 16. Vi tager 4 af gang, ja. Ja, hvis I kigger til venstre på billedet, så kan I se, at der er nogle rækker af træer. Og vi kan se, at der er 5 rækker. Og der er
7 træer i hver række. Bjarne sidder og tænker på, at han vil til stranden i eftermiddag, for at se, om der er skyllet noget i land. 5. Han vil cykle derned. Hans kæde er nemlig lige blevet smurt. Bare nu solen ikke når at forsvinde, inden de får fri. Der er flere timer, til de skal hjem. Der er en evighed til. Kan vidste, om man overlever det her, tænker Bjarne. Uden at han kan stille noget op, begynder hans øjne at falde i, og hovedet bliver tungt og vil ned på bordet og ligge. Hvis vi kigger på den røde lastbil. Bjarne er på vej ind i en anden verden, hvor 4x4 næsten aldrig bliver 16. Sådan går det tit. Når han lige ved at kede sig ihjel, så bliver han frelst i sidste øjeblik af den vidunderlige anden verden, der ligger lige om hjørnet. Hov, hvad er det for en lyd? Mærkelige brøl lige uden for vinduet. Det kan ikke være en ko, for de står på stald endnu. Men hvad er det så? Jamen for hulen der også. Der ligger en kæmpe stor hanløve ude i skolegården. Den er lidt sur. Den kan vist ikke lide, Bjarne kigger på. Det er ski vist første gang, der er løver i skolegården, tænker Bjarne. Kom og se. Nå, der ligger nogle løver. De er søde. Der ligger nogle løver oppe i skolegården. Vil I se dem? Nej. Det må du passe på. Hvis du driller dem, så kan de blive farlige. Det ved Bjarne nu godt. Og han har absolut ikke tænkt sig at drille løveren. Men han kan lide at kigge på dem. Hvad så hvis jeg aldrig får lært at gange ordentligt, tænker han. Når jeg står her og kigger på løver i stedet for at følge med i timen. Nå, pyt, hans far har lovet ham en lommeregner efter sommerferien. Så skal det ski nok gå, tænker han. Nej, nu skal I bare se. Der kommer en helt flok giraffer løbende over for inspektørens have. De er retning mod gymnastiksalen. Det er da utroligt, tænker Bjarne. Skolegården er forvandlet til en stor zoologisk have, bare fordi solen skinner. Bjarne har altid været god til at forestille sig, hvad dyr tænker. Han kan se det på dem. Køer for eksempel tænker altid triste tanker. Det er som om, de er kede af, at de er blevet køer, og ville hellere have været noget andet. Høns ser altid ud, som om de er forbavsede. Jeg er ligefrem forskrækket over, så mærkelig tilværelsen er. Men giraffer har Bjarne aldrig tænkt så meget over. Men de gør sig vel også deres tanker. Den store derovre minder lidt om en, der sidder inde på posthuset. Han er også meget høj og må altid bukke sig ned til lugen for at høre, hvad folk siger til ham. Og så kan man jo ikke se på ham, om han har hørt, hvad der bliver sagt, for han ændrer ikke udtryk i ansigtet, lige meget hvad der sker. Sikke en masse træer der er i skolegården i dag, tænker Bjarne. Og de generer ham ikke, at det er helt forkert og umuligt. Han kan ikke lade være med at tænke på, hvordan det ville se ud, hvis pedellen pludselig kom løbende med en kost for at genne girafferne væk fra træerne. Han ville sikkert råbe, jeg skal lære jer at ødelægge skolens træer. Sådan siger han altid, når han er hidsig. Jeg skal lære dig at ridse i WC-dørene, min fine ven. Bjarne griner lidt ved tanken. Pedellen er nu ellers flink nok. Han gør aldrig nogen noget. Han har da heller aldrig forsøgt at lære nogen at ridse i døre. Det er bare noget, han siger. Tænk, hvis det vandhul fandtes i skolegården det daglige, tænker Bjarne. Det vil aldrig gå. Det vil blive til et stort mudderhul, og de vil alle sammen blive meget beskidte i hver frikvarter. Han kan se for sig, hvordan det vil se ud. De vil starte ganske forsigtigt med at smide lidt mudder efter hinanden.
Men efterhånden, som de blev beskidte, ville de være ligeglade, og så bare vælte rundt for at svine sig til. Sådan er det jo. Når man alligevel skal have skideball for at være beskidt, så kan man akkurat lige så godt få lidt sjov ud af. Han undrer sig lidt over, hvorfor det er så dejligt en gang imellem at være ligeglad. For eksempel om sommeren nede på stranden, når leret er helt blødt og ligger i et tykt klistret lag, så er det herligt at lægge sig i og mærke, hvordan det klæber til huden. Hov, der kommer Jos. Han kommer altid masende, som om han ejer det hele. Og så er det altså bare med at komme væk, for Jos er forfærdelig stærk og går ikke til side for nogen. Beder man ham om at slappe lidt af, får man et skub, så man ryger langt hen. Eller han nikker en skalle. Han skal altid vise, hvor stærk han er. Skal vi lægge arm, siger han. Og så lægger han arm med alle og vinder som regel. Men hvis en af de større drenge er stærkere end ham, eller lige så stærk, så vil han ikke give op. Han bliver ved og ved, indtil han er lige ved at græde. Det er som om, han er nødt til at være den stærkeste, den største, have de største muskler, de længste arme, de største fødder, den største mund. Bjarne griner lidt indvendigt ved tanken om, at Jos forfærdeligt gerne vil have den største mund i klassen. For det er da skørt. Hvorfor ikke den største mås, eller de rødeste ører? Hvad er nu det, der bevæger sig derovre, hvor cykelstativerne plejer at være? Bjarne kan ikke se, hvad det er lige med det samme. Men det risler ham koldt ned ad ryggen, da det går op for ham, at det er slanger. I hundredvis. Ikke bare hugorm, men rigtig giftige slanger, som dem, der er i Afrika. Det er skis med godt, man er herinde i klassen, tænker han. Bare tanken om slanger har altid gjort ham bange. Også fordi hans far har fortalt så mange historier om slanger. Bjarnes far har nemlig engang sejlet med bananer. Og der var lasten så fuld af slanger, at de dårligt kunne finde bananerne, når de skulle losse dem. Det var nøjagtigt sådan, hans far havde sagt. Og Bjarne kunne ikke falde i søvn den aften, fordi der var slanger under sengen, så han måtte sove inde hos sin far og mor. Slanger minder lidt om boghandlerens kone, sådan i den måde, de stirrer på. Hvis man er inde for at købe viskelæder, stirrer hun, som om hun ved alt om en. Alt det, som man helst ikke vil, at nogen skal vide, det ved hun. Nej, se. De kan spytte ud mellem fortænderne, ligesom Karsten. Bjarne har trænet for at lære det. Men det ender altid med at spytte render ned ad hagen på ham. Slangerne holder ligefrem konkurrence om, hvem der kan spytte længst. Det skulle Jos lige se, det her. Han vil blive grøn af misundelse. Bjarnes far har sagt, at slanger kan tæmmes. Han har set det engang i Indien. Der sad en mand og spillede på en slags fløjte. Og hans slange dansede til musikken og var helt tam og gjorde ingenting. De, der aldrig har været i Indien, ved ingenting, siger hans far altid. En gang de havde været i cirkus for at se dresserede elefanter, var hans far helt oprevet over så lidt, de elefanter havde lært. Nej, i Indien, der kan de dressere elefanter, sagde han. Og Bjarne havde på fornemmelsen, at hans far også kunne et og andet med elefanter. Elefanter i Indien er mindst lige så kloge som mange mennesker, sagde far. Og så fortalte han om et elefantoptog, han havde set en gang i en indisk by, hvor de lå og losse stykgods.
Han har set, hvordan de spulede dyrene og skrubbede dem helt rene. Og elefanterne lagde sig ned, mens de blev skuret i ørerne og alle vejen. De kunne lide det, kan jeg godt fortælle jer, sagde hans far. De skulle gøres helt rene, fordi bagefter skulle de males over det hele med flotte mønstre. Det var et imponerende syn, sagde far. De store, klodse dyr virkede nærmest graciøse, når de var smukkeseret på den måde, som kun inderne kan. Cirkus. Puh. Bjarne anede ikke, hvad graciøs betyder, men han havde en anelse om det, og han kan godt lide ordet og sniger sig samtidig til at bruge det. Han sagde engang til fru Holm i en danstime, at hun var graciøs. Hun glodede bare på ham. Så synes han var nødt til at sige, at det var noget, hans far havde sagt. Så glodede hun endnu mere. Så måtte han tilføje, at det var noget, hans far sagde om elefanterne i Indien. Og så rystede hun på hovedet. Bjarne har egentlig aldrig fundet ud af, om optoget var til ære for hans far, eller om hans far bare skulle ride en af elefanterne, eller måske begge dele. Han har aldrig spurgt, for han vil helst tro, at hver gang et skib kommer til Indien, så bliver der arrangeret et elefantoptog til ære for bådsmanden. Forresten har elefanter altid mindet Bjarne om frøken Jørgensen, huskanslærerinden. Hun er temmelig gammel og noget stor. Han så hende sidste år nede på stranden i badedragt. Hun gik også i vandet. Det virkede underligt. Hun badede ligesom meget langsomt, som om hun ikke var sikker på, om bunden kunne bære hende. Frøken Jørgensen er flink nok, men hun virkede altså forkert, når hun ikke var i den store grå kjole, som hun altid går i. Hun gik længe rundt med armene hængende ned i vandet, og pludselig begyndte hun at synke, som om hun var sprunget læk. Så lå hun længe og gassede sig, og minder om en af de kæmpe store, uhyggelige fortidsøjler, Bjarne har set billeder af i en stor bog inde på biblioteket. Nej, se derovre på bakken, hvor Pronger Jenses hus plejer at ligge. Der løber en enlig zebra. Bjarne har altid ønsket sig en pony, men får aldrig. Han vil også hellere have en zebra. Nej, nu kan han ikke se den mere. Og 4x4 begynder også at blive 16 igen. Du kan se, der er 5 rækker med 5 i hver. Altså kan vi lave et gangenavn, der hedder 5 gange 5. Så er der frikvarter. Så må jeg godt pakke sammen. Bjarne. Jeg har ringet. Du må godt holde frikvarter. Hvad tror jeg noget, Bjarnes far og mor vil sige, hvis han kommer hjem
og fortæller om alt det, han har set ud af vinduet hen i skolen, som om det er noget, der er rigtigt. Jeg tror, de vil sige, det er løgn, Bjarne. Det er løgn. Bjarne er så fuld af løgn.